Ja, så ved jeg ikke, om vi skal gå over til spørgsmål. Vi tager en kort runde med nogle spørgsmål. Og vi kan starte hernede. Hvor har I skaffet stofferne fra? Hvor vi har skaffet stofferne fra, det er vel i virkeligheden mere dit anliggende, Pinde. It's very easy to get the hands on the drugs. If you want, I can give you number on cocaine connections in Rotterdam. You can call and you just say, hello, my name is Sneaky Fox, and they will give you whatever you need, or cocaine, heroines. So just come after this, if you're interested. Okay? Thank you, vel. Selvfølgelig en forbindelse, som vi nu har brugt al kontakt til, naturligvis. Hvad mener I, man skal gøre ved dopingproblemet? Hvad man skal gøre ved dopingproblemet? Jamen, du kan ikke gøre noget ved det, vel? Det eneste, der er at gøre, det er at legalisere, hvis du spørger mig. Ikke? Fordi du kommer aldrig til bunds. Det kan godt ske, at Bjarne sidder og siger, at der er ryddet ud i nu. Men det er, hvad han siger. Ikke? Det vil altid være der. Så dump priserne på, så alle kan være med. Ikke? Lad være med at skrue det op til noget, vi andre ikke kan få fingre i, og skal bruge i dyre domme for at få fat i. Ikke? Og så kører for helvede. Det folk, de vil til cykelløb, ikke? Hvor mange omkring holdet har vidst det her? Der er ikke nogen, der har vidst noget om det. Vi har holdt det for os selv. My mother knew. Din mor vidste det. Because I was born a drug addict. Because I was born a drug addict. Ja, du har taget en stoffer sen over dig. Because, yeah. Så der har ikke været noget hemmelighedskommeri der. Thank you, vel. Jeg har fortalt den ven Morten. Du har fortalt det, Morten. Ja. Min mor, hun har ikke vidst noget om det overhovedet. Og det skal hun heller ikke. Det kan jeg så sige, at hun skal. Det skal hun ikke kende til, det her. Det kan jeg lige så godt sige. Fordi hvis hun først finder ud af det, det skal hun bare ikke have at vide. Sådan er det. Hvad med jeres helbred? Har I ikke været bange for, at det vil skade jeres helbred? That's funny, because you ask about for a physical condition, and for me, back in 2004, after the tour, my heart explosions. You know, my heart make explosions in the inside the body, like into pieces. So because of that, I had to go to Africa because I have many connections in Congo. So I went down to a guy called Pepsi Frank, and I bought myself one new heart. So now I have a heart from Struise. What do you call Struise? Og gris. Yeah. Two bunkers from Struise, yeah. So, and it's working just fine. TikTok. Ja, for mit eget vedkommende, så handler det mere om, at jeg sidste år fik konstateret sukkersyge. Men det er altså ikke noget med doping at gøre. Der vil jeg godt lige holde en klar linje der. Det har ikke noget med doping at gøre. Det er noget med sukker at gøre. Simpelthen, jeg har indtaget alt for meget sukker gennem de første 36 år af mit liv. And the gonorrhea. Og gonorrhea, det er rigtig pænt. Jeg har haft sådan en orknuder i benene. Men jeg ved ikke, om det er noget, der har noget med det er på at gøre. Det har fået sådan noget klumperværk i benene. Det kan sagtens have noget med doping at gøre. Hvor det?
Det kan jeg sagtens, det kan jeg sige dig. Du har også tit snakket om, at du føler det, som om du har en lille blodprop. Ja. Det er sådan, når vi er ude at træne. Så føler du ikke, at... Så føler jeg overhovedet ikke, at det hjerte, det kan følge med. Nej. Det er sat nemt alvor, det er det altså. Når hjertet det ikke kan følge Man med. bliver så forpustet, så man overhovedet ikke. Så man Ja. nærmest ikke kan cykle mere, så man mere lyst til bare at komme hjem og slappe af. Det er rigtigt. Så det er ikke legetøj, det er et sat nemt. Nej, det er det ikke. Nej, det er et sat nemt ikke. Nej, det er det ikke. Nej, det er det altså ikke. Det er ikke noget at lege med det her. Nej. What is that? At doping, det er ikke noget at lege med. Okay. Det er det altså ikke, Bim. Nej, det er det ikke. Nej. Så ved jeg ikke, om der er flere spørgsmål. Der er et herovre. Så. Kan man bruge sin viljestyrke som dopingmiddel? Vent lige lidt. Bim, du skal ikke stå og pisse derovre. Du skal ikke stå og pisse derovre. Sæt dig ned. Sæt den ned på den. Du pisser udenfor for helvede. Ikke? Og tit skal jeg sige det. Undskyld en gang til. Kan man bruge sin viljestyrke som dopingmiddel? Sin viljestyrke. Nej, det kan du satme ikke. Det kan du altså ikke. Nej. Nej, satme nej. Du er nødt til at køre på doping. Det er det eneste, der får dig over bjergeren. Det er det altså. En gang, hvor jeg sad ude på Hammelbakker, og der skulle jeg hjem til Henning, fordi vi skulle spille med spil. Ja. Og så glædede det mig så meget, det lige kom ud til Henning. Men så da ligegyldigt hvor meget jeg gerne ville det, så kunne jeg overhovedet ikke komme op over den bakke. Så jeg blev nødt til at trække. Så var jeg nødt til at trække. Og der var så vi indført doping. Fordi det duer altså ikke at trække. Det duer ikke at trække i Tour de France, vel? Det vinder du altså ikke styrkeløb på. Det er jo fuldstændig det samme, der var galt med Bjarne dengang. Han trak over alle bjergerne, ikke? Så fandt han EPO og ecstasy, ikke? Så skal jeg sige nemlig lov for, at han røg op over bjergerne. Jeg så kunne han lige cykle i stedet for at trække hele tiden. Det er nemlig rigtigt. Det var det samme som dengang, vi begyndte at give dig ecstasy. Ja, det var. Hvor vi blandt det i kaffen om morgenen, uden du andet det. Hvad har I gjort? Blandt speed og amfetamin i kaffen. Uden du andet det i starten. Yeah, perfect. Ja, lige nok det. Er der flere spørgsmål? Men så tror jeg, vi vil sige tak for den her gang. Vi har en træningslejr i Makedonien allerede i aften. Så vi vil sos videre. Can we go back to the Tivoli? Hvad siger du? Can we go back to the Tivoli? Nej, vi skal ikke mere i Tivoli nu, Pim. Det skal vi ikke. Nu er der altså arbejde. Ikke? Nu er der altså arbejde. Nu slipper du ikke let om ved et længere. Jeg vil vel? også gerne Tivoli igen. Ja, det ved jeg godt, men nu er der altså arbejde. Nu kan jeg ikke diskutere det længere, vel? Fordi nu slipper vi ikke let om ved et længere. Nu er der ikke noget mere, der hedder doping, vel? Så det er jo sådan set. I just thought if I'm gonna drive the auto campus for Macedonis again, I have to get the speed. Du kan godt få speed, når du kører i bussen. Du kan bare ikke få det, når du kører på cyklen. Det er sådan, det er. Ikke? Men tak for nu. Vi håber, at I vil tro på os i fremtiden. Tro på et clean til en easy on. Og så ses vi til turen 2007.